Hej, Kasper her. Velkommen til videoen her. Jeg havde tænkt mig, at vi skulle prøve at bruge lidt tid på at kigge på skuldersmerter, især forreste skuldersmerter, fordi dem ser jeg rigtig mange af i min praksis. Og det er også noget af det, jeg hører, som mange af vores elever på vores uddannelse, de løber ind i på dem, som tager vores skulderkurser. Så forreste skuldersmerter er sådan et meget typisk fænomen. Jeg ser især dem, og så ser jeg også en masse folk, som har ondt, når de skal lave abduktion, og vi typisk har en eller anden impingement-problematik. Men lad os forholde os bare til de forreste skuldersmerter i den video her. Hvis vi kigger på, hvad der ligger på forsiden af skulderen her, jamen så har vi blandt andet den forreste deltoideus, og vi har biceps, som løber ind. Og rigtig mange af de klienter, jeg ser, der kommer ind med forreste skuldersmerter, de har en forreste deltoideus eller en biceps, som er helt vildt overaktiv. Og det giver god mening, i hvert fald for mig, at hvis musklen den sidder og skal lave en masse arbejde, og der er en meget større spænding i muskulaturen, end den er designet til at skulle have, jamen så kan kroppen sige fra med smerter for at være sikker på, at vi ikke bruger den, ud over den overfyring, der allerede ligger i muskulaturen. Så typisk er det fordi deltoideus eller biceps, de simpelthen bare er brugt for meget, og kroppen siger, at det er en super dårlig idé. Jeg har ikke lyst til, at de to muskler skal lave så meget arbejde. Du må få styr på alle de andre ting, der ligger rundt om. Og det man så kan gå ind og prøve at gøre, man kan løsne biceps, eller man kan løsne deltoideus, se om det bliver bedre. Men mange gange, så skal man et dybere lag for rent faktisk at skabe en holdbar løsning. Fordi mange gange, så er den overaktive deltoideus eller overaktiv biceps er et biprodukt af en masse andre ting, noget muskulært samspil omkring skulderen, nogle ledspil, som ikke er på plads, så der er kommet en ændret bevægelsesstrategi omkring skulderen, som gør, at denne her stakkels forreste deltoideus eller den her stakkels biceps var tvunget til at skulle overtage arbejdet. Så videoen her kommer til at handle om, hvad det er for nogle ting, vi kan prøve at kigge på, så vi bedre kan forstå, men hvorfor er vi endt i den her problematik her. Så noget af det allerførste, vi skal kigge på, det er det posterior glid. Så det posterior glid handler enormt meget om, hvordan kan caput humeri placere sig i forhold til capitis glenoidale. Så caput humeri skal ligesom kunne glide tilbage og placere sig rigtigt i forhold til ledfladen, for at strukturerne og ledet det kan begynde at bevæge sig rigtigt. Så der er sådan en ledsporing, der skal være på plads. Så hvis det posterior glid er begrænset, jamen så sidder der typisk også nogle ting på forsiden af skulderen, som bliver belastet og brugt anderledes, når jeg prøver på at bevæge min arm rundt. Så det her posterior glid, det er super vigtigt at få styr på. Så det er altid det første, jeg kigger på i forhold til en skulderproblematik. Og så kan der være mange grunde til, at det posterior glid det er begrænset. Det kan blandt andet være en biceps, der er overaktiv. Det kan være en pectoralis minor, der er overaktiv. Jeg kan have nogle problematikker omkring den cervicale overgang og de øvre costa, som også har en direkte indvirkning på, om det her posterior glid det er frit. Så hvis det er begrænset, så er jeg nødt til at åbne op for den del, med de forskellige ting, der kan forstyrre det posterior glid, så jeg kan få styr på, at det kan give sig igen, så det ikke er det, der stresser de her strukturer foran på skulderledet. Det vil være det allerførste, jeg kigger på. Det næste, vi kan prøve at kigge på, det er det kaudale glid. Så når vi begynder at kigge på det kaudale glid, så er det forståelsen af abduktionen i skulderledet. Og hvis vi prøver at kigge på, hvad det er for nogle ting, der eventuelt kan gå galt her, jamen så har jeg jo deltoideus, som ligger herude på forsiden her, eller på ydersiden af skulderen, og den hjælper mig med at lave min abduktion. Og så kan der være en masse ting, som begynder at forandre sig i det her samspil, som gør, at den forreste deltoideus lige pludselig bliver tvunget til at lave meget mere. Så det, der blandt andet også hjælper til abduktionen, det er min supraspinatus. Så supraspinatus sidder som en del af rotatorkoflen, skal hjælpe med at stabilisere caput humeri i forhold til capitis glenoidale, og så har den også en medvirkende faktor i forhold til abduktionen. Så hvis min supraspinatus har svært sådan ved at deltage i det, den skal lave, jamen så kan jeg få en deltoideus, som begynder at skulle tage mere af arbejdsbyrden, når jeg for eksempel skal lave min abduktion. Deltoideus løber også i nogle muskelbindevævskæder, blandt andet op sammen med trapezius. Så hvis jeg har en trapezius, som ikke rigtig kan finde ud af at arbejde ordentligt, jamen så kan det gå ud over min deltoideus, så den ikke længere kan finde ud af at lave det kaudale glid ordentligt, og så kan jeg få en forreste deltoideus, som begynder at lave ballade. Der er også samspillet i deltoideus isoleret, så hvis min bagerste eller midterste del af deltoideus ikke kan finde ud af at gøre det rigtige, jamen så skal forreste deltoideus igen til at overtage noget af det her arbejde, og så kan den blive vildt irriteret, fordi den sidder og prøver at lave arbejdet for 2, 3, 4 medarbejdere, i stedet for at den bare kan få lov til at udføre det job, den er designet til at lave alene. Så det kunne være noget af det, der gjorde, at vores deltoideus blev vildt overaktiv. Så i stedet for bare at fokusere på deltoideus, så lad os kigge på, om nogle af alle de andre ting omkring skulderledet fungerer ordentligt. Det kaudale glid kan også blive begrænset af ting, der sidder inde i den bagerste aksil, som er en lille smule for overaktive. Så jeg har blandt andet min teres major og min latissimus. De sidder begge to i den posterior aksil og kan holde armen tilbage i adduktion, og det betyder, at abduktormusklerne de skal arbejde meget kraftigere for at løfte armen opad. Så hvis jeg har en
teres major for eksempel, eller latissimus, som har tendens til at være en lille smule for dominante, jamen så bliver det meget hårdere for min deltoideus at skulle løfte min arm op, og så kan den sidde og blive irriteret på forsiden, men faktisk fordi bagsiden den ikke vil give slip rigtigt. Så vi er nødt til både at kigge på de ting, som burde assistere deltoideus i abduktionen, og vi er nødt til at kigge på, om der er nogle ting, der sidder og holder abduktionen låst, så deltoideus skal arbejde kraftigere. Så det vil være nogle af de ting, vi kan kigge på i forhold til det kaudale glid. Hvis vi går videre her, så kan vi begynde at kigge på vores fleksionsfunktion. Der bruger vi typisk en baseline-test, der hedder 120 graders fleksion, hvor vi gerne vil kigge på, jamen, hvordan er funktionen af glenohumoralledet, hvis vi kigger på det i en ren fleksion, hvor før det kaudale glid, det er den rene abduktion. Og der er flere muskler, som skal hjælpe med at lave denne her fleksion. Det er blandt andet biceps, det er lang og kortehovedet biceps, det er forreste deltoideus, det er min coracobrachialis, og det er også min pectoralis major. De skal alle sammen hjælpe med at lave denne her fleksion. Og det betyder også, at hvis jeg for eksempel har en biceps, som ikke kan gøre det, den skal, så kan deltoideus overtage. Eller hvis jeg har en deltoideus, som ikke gør det, den skal, så kan biceps være tvunget til at lave mere arbejde. Det samme, hvis jeg har en pectoralis major, eller en coracobrachialis, som heller ikke assisterer denne her fleksion, men så skal der være en af de andre fleksionsmuskler, som begynder at gribe lidt ekstra, og det kan kroppen nogle gange synes er en lille smule for meget, og så kan vi vende ind i denne her problematik, hvor vi får de her irritationer på forsiden af skulderen. Samtidig, ligesom vi havde før med abduktionen, hvor adduktorerne skal give slip, jamen så når jeg har min fleksion, så skal mine ekstensorer kunne give slip. Og det betyder, at jeg igen har en teres major, og jeg har en latissimus, og jeg har faktisk også en triceps, der skal kunne give slip. Så nogle gange så skyldes de her smerter på forsiden, at triceps rent faktisk sidder på bagsiden og trækker for kraftigt, og gør, at jeg ikke kan få lov til at løfte min arm igennem. Og så bliver det forsiden, det går ud over, men problemet er faktisk min triceps. Så igen, vi skal kunne kigge både på, om samtlige muskler hjælper til i fleksionen, og vi skal kigge på, om der er nogen, der holder fleksionen låst, som der er en ekstensor, som er overaktiv. Samtidig så giver vores 120 graders fleksionstest, som vi har skrevet her, den giver også et billede af, hvad der foregår omkring vores AC-led, så vores acromioclavikulære led. Det kan også være et område, hvor folk klager over smerter får til øverst på skulderen. Så vores AC-led her kan også være noget af det, der kan være problemet, når vi har denne her smerte på forsiden af skulderen. Og der er mange af de muskler, som vi igen har snakket om, som er afhængige af, hvor vores AC-led rent faktisk kan fungere ordentligt. Så forreste deltoideus sidder fast på klavikula og forkanten af akromion, så hvis jeg har noget i ledet her, som ikke spiller rigtigt, så kan jeg igen få denne her deltoideus, som har svært ved enten at gøre det, den skal, eller den sidder måske og trækker ekstra for at prøve at åbne ledet op. Jeg har også mit korte hoved biceps, det løber op til processus coracoideus, og fra coracoideus der har vi det coracoclavicular ligament, som løber op og skal hjælpe med at stabilisere klavikula. Og det ligament er faktisk en rimelig dynamisk, så når man spænder op i de muskler, som løber ind i ligamentet, så kan man nogle gange fornemme, at klavikula rent faktisk flytter sig. Så selvom biceps ikke sidder fast direkte på klavikula, så har det faktisk en funktion ind i AC-ledet gennem det her ligament. Og det betyder også, at igen, hvis der er en AC-ledsproblematik, så kan jeg få ændringer omkring de muskler, som har kontrol over AC-ledet, som blandt andet kunne være biceps, eller det kunne være min forreste deltoideus. Jeg har også min trapezius, som sidder fast på klavikula. Den snakkede vi om før, hvordan den eventuelt også kunne påvirke funktionen af deltoideus. Så fleksionstesten kan give mig et pejlemærke ind i, hvad der foregår, både omkring fleksorerne, men også AC-ledet. Den sidste test hernede, vi kommer til at kigge på nu her, det er crossover-testen, som også viser mig, hvad foregår der omkring både AC og SC-ledet. Så jeg er nødt til at forstå, at alt det, der foregår på forsiden af skulderledet her, det er afhængigt af en masse andre faktorer omkring skulderen. Og ved at have nogle specifikke tests, som ligesom kan pege mig i de her forskellige retninger, så kan vi begynde at forstå, men hvorfor den her stakkels klient blevet så irriteret på forsiden af skulderen. Så vi ikke bare kun går ind og kigger på selve symptomområdet, men prøver at forstå mekanikken bagved. Hvis vi nu skal prøve lige at summere en lille smule op her, så du også får lidt praksis med fra videoen her. Så det jeg altid selv gør med mine klienter, det er at bede dem om at lave en eller anden bevægelse, som trigger den smerte, de har. Det kunne sagtens være en fleksion, så når de prøver at lave fleksionen, så siger de, at det gør ondt på forsiden af skulderen, det er ikke super rart. Så kan vi prøve at kigge på, hvorfor nogle muskler, jeg har snakket om her, som eventuelt kan være nogle af dem, der sidder og er for overaktive og forhindrer armen i at få lov til at lave fleksionen frit, uden at den her stakkels deltoideus skal være vildt irriteret. Så jeg snakkede om, at den forreste deltoideus kan både være en muskel, som er
overaktiv. Så det vi kan prøve at gøre til at starte med, vi kan bare prøve at gå ind og løsne den. Og hvis det så giver dem en bedre funktion i fleksionen, færre smerter, så ved vi, at den i hvert fald er en del af noget af det, som kroppen siger fra på. Så hvis vi løsner den, de får det bedre, meget godt. Så kan vi i hvert fald prøve at arbejde med det. Hvis tingene så ikke forandrer sig, så må vi forstå, hvorfor er denne her forreste deltoideus. Hvorfor vil den gerne være overaktiv? Hvad er det for en strategi, kroppen ikke kan styre selv, så den har brug for at kompensere med den her forreste deltoideus? Vi snakkede om biceps. Biceps kan også være problemet. Hvis den sidder for overaktiv, jamen så kan den sidde og lave sådan en konstant træk på scenen, der løber op her på forsiden. Så den kan vi også prøve at løsne. Så snakkede jeg om triceps, der skal kunne give slip, for at jeg kan få lov til at komme igennem min fleksion. Det er også noget, jeg rigtig typisk ser hos mine klienter, der har skuldersmerter, både om det så er forreste eller det er impingement-problematikker. Jeg kan kigge på, om TS Meyer også er for overaktiv. Det er det samme. Den skal også kunne give slip i min fleksion, for at det ikke ligesom bliver overbelastet på forsiden. Det samme med latissimus, og det samme med min pectoralis minor. Så alle de her muskler her er nogle af dem, som klassisk er overaktive omkring skulderen, og forhindrer denne her helt normale ledfunktion, sådan så jeg kan få lov til at lave en fleksion, uden at forreste deltoideus for eksempel skal sidde og trække ekstra. Vi kan prøve at gå ind og løsne dem her, en for en, og så komme tilbage og så bede klienten om at lave funktionen igen. Hvis der er noget, der åbner op, så har vi et klart pejlemærke på, hvor vi skal ind og have noget til at give slip. Og så må vi prøve at se, hvordan tingene udvikler sig over tiden. Fordi hvis det er noget, man har behov for at gå ind og gøre ofte, og tingene ikke rigtig vil give slip, så har vi ikke forstået, hvorfor kroppen rigtig gerne vil spænde op i dem her. Så hvis min triceps bliver ved med at være overaktiv, der er konstant behov for at gå ind og løsne den, for at forsiden af skulderen slapper af, så må jeg dykke ned i de ting, som kan gøre, at triceps har brug for at overreagere. Så klientens respons på det, vi arbejder med, det er det, der er afgørende for, om vi både forstår, hvilken vej vi skal gå, men også om den vej, vi har valgt, er noget, som er holdbart, eller om vi skal nogle lag ned under. Så jeg håber, at den her video gav dig lidt inspiration til, hvordan du kan arbejde med dine klienter med de forreste skuldersmerter. Det, der i hvert fald er min erfaring, det er, at det i starten bedre kan betale sig at gå ind og få løsnet op for noget af det, der er overaktivt. Skuldrene er en super kompleks ledfunktion, og der er mange muskler, som har enten et samspil i specifikke retninger, men så er modspillere, så antagonister i alle mulige andre bevægeretninger. Og det gør også, at jeg nogle gange kan have lidt svært ved at finde øvelser, hvor jeg ikke trigger det, som der allerede er for meget af i starten, og derfor så plejer jeg tit at have mere fokus på at få løsnet tingene op til at starte med, og når der begynder at være sådan en oplevelse af, at nu er de ikke så overaktive mere, så begynder vi at skubbe mere i retning af træningsøvelser for at holde tingene på plads på den lange bane. Det er ikke fordi, de ikke får træningsøvelser fra starten af, men jeg er en lille smule mere tilbageholdende, fordi jeg gerne vil have brudt det her mønster af de her overaktive muskler. Vi ses i en anden video. Hej!